Empower for You kan sammenlignes med en fodboldkamp i EM eller sådan noget, fordi det er så magisk, og fordi det giver så meget. Og den her fællesskabsfølelse, man får sammen med alle de andre, det er så fedt. Det var min plejemor, der simpelthen kom hen til mig og sagde, Oliver, der er det her Empower for You. Og jeg kan i hvert fald huske, at jeg var meget kritisk. Altså, hvad er det for noget nu, hun har fundet på? Det der med at starte på noget nyt har været rigtig svært for mig. Min allerstørste bekymring, det var, det her blev mærkeligt. Altså, jeg tror virkelig, at jeg kommer ud af min comfort zone. Allerede der at dukke op, var jeg mega angst. Altså, og var bekymret for, hvad andre tænkte. Det, der gjorde, at jeg ligesom turde springe ud i det, det var, at jeg vil gerne virkelig udvikle mig selv. Altså, jeg er træt af at sidde fast i den her loop af bekymringer. Hele tiden der frygt for, nej, hvad tænker ham der derovre, eller hende der derovre. Og jeg kan huske, første dag, der sad jeg over hjørnet, yderste række, og tænkte, hvad er det for noget mærke noget, vi klapper, og vi knipser, og vi er altså sådan helt ud af den, og de er så positive alle sammen, og jeg fattede det ikke. Men så var det som om, der skete et eller andet skift på dag 2, så var jeg inde i det, og så kunne jeg godt lide, vi skal klappe det hele og anerkende hinanden, ikke? Også dem på ens hold, de sagde, kom nu Oliver, vi har dig. Det var bare magisk at opleve, okay, jeg kan godt fejle her, og jeg kan godt sige min mening. Det, der har overrasket mig allermest ved forløbet, det er det her med, at man har mærket, at man betyder noget for fællesskabet, og mærke, at jeg gør en forskel, selvom jeg bare er der. Da jeg afsluttede hele mit forløb, jeg skrev faktisk til børnehjælpsdagen om, har I brug for mig? Og det havde de heldigvis, og jeg kunne være ungeambassadør for det næste hold. Og det er heldigvis blevet. Det er så givende på en helt speciel måde, og man kan ikke forklare det. Min opfordring, det er helt klart at springe ud i det. Fordi det er rart at være i sin comfort zone, men det er absolut også rart at komme ud og udvikle sig.